Det er selvfølgelig fordelen ved at lave mad til flere dage. Det er, at det er hurtig aftensmad i dag. Jeg har ingen træning på programmet. Lige nu står Christine derinde og åbner hår. Det er fordi, vi skal i Tivoli og se Halloween-udstilling. Inden de stopper. Hvornår er det, de stopper? I morgen. Så det er sådan lige på faldrebet. Jeg fik jo af Christine, det var sidste år. Der var godt nok mørkt lige her. Sidste år, der fik jeg adventsgave. Tivoli-kort. Så nu spiller lidt musik. Det går ikke. Det er jo, der er jo copyrights på, så det går ikke. Nå, så det er sådan set planen. Jeg har ingen løb. Vi skal i Tivoli. Og derfor så lavede vi hurtigt aftensmad i går, så vi bare kunne smække det ind. Så er det der, vi har egentlig også vasketøj over, men det er en anden kedelig snak. Så nu spiser vi lidt aftensmad og ser noget, måske en serie imens. Hvem ved? Og så hopper vi afsted mod Tivoli, så kan I lige få lov til at se. Så slipper I for selv at tage det ind, selvom det er en hyggelig tur. Og jeg har sagt, at jeg skal have spansk rør og en belgisk vaffel. Jeg har kaldt den allerede nu. Det bliver ud til. Det er simpelthen en sokker for sådan noget. Så er maden simpelthen klar. Du har lige fået, at jeg tabte din lasagne, skat. Havde vi det? Det tror jeg ikke, vi havde. Jeg tror bare, jeg havde siddet der ved siden, og jeg bare spist mig mæt. Så kunne du få en is i Tivoli. Alle sammen? Jeg tror, jeg skal have spansk rør med soft ice i dag, faktisk. Fordi det smelter ikke så hurtigt om vinteren, så der kan man godt tillade sig at spise det. Der er simpelthen noget klammer om sommeren, så spiser sådan en spansk rør med soft ice, så det bare smelter og sådan noget. Vil du have det her op på en tallerken, skat? Nej, bare spise alt. Okay, så spiser vi alt. Det er den hurtige dag. Astrid! Du skal da ikke kilde mig, når jeg starter med at filme. Det blev den hurtige. Vi har ikke taget tallerkenen. Og den står på nybyggerne. Har vi set det? Hvordan kan jeg til programsiden? Er det den her, vi mangler? Nå ja, det er det sidste nye. Start. Så kører vi. Vi ses, når vi skal afsted. Første stop på vores vej. Hvad skal tage? Det får vi lige hurtigt ordentligt. Hvad siger du? Jeg siger bare alt dit løbetøj, underbukser og strømper. Det er dejligt, ikke? Underbukser og strømper. Ej, hvor er de pæne. Tre par. Skal se, hvad der er herinde. Det er også alt mit. Han er dyr i drift. Ja, jeg er. Men jeg er jo også sød. Er jeg ikke? Ja, er det det? Er jeg ikke? Ved det ikke. Ved du det ikke? Ja, det er det. Skal du have hjælp med til at hænge det her op? Skal du have hjælp? Eller skal du gå som en husmor og så gøre det alene? Skal du ikke hjælpe til at hænge dine underbukser? Det ligner faktisk lidt, du er fanget, skat, derinde. Jeg kan bare lige låse låsen fast der, så kan du ikke komme ud. For jer, der skulle være i tvivl, så er det selvfølgelig bare kærlighed. Så er vi kommet et stykke derudaf. Og det er da meget godt, at vi har taget hasterklæde og varm jakke og handsker på, for det er pissekoldt. Det er vist 2 grader. Ja, du har. Men Christine har ikke taget så meget på. Prøv at se, hvad hun har på. Hun har taget en cowboyjakke på. Og meget tynde bukser. Det er sådan noget joggingtøj. Nej, det er ikke joggingtøj. Nej, det er ikke joggingtøj. Det er fine bukser. Ja. Hvad er det? Ikke rige bukser, men de er lavet som rige bukser. Der er noget elastik i, og det er noget fint stof. Så. Just
Må jeg se det? Christine lige fundet ud af, at på det Tivoli-kort, man har, der er der et billede på, og jeg sidder umiddelbart i bare overkrop. Jeg ved ikke, det kan være, at jeg har taget et billede, da vi sad i stuen, men det var lidt pinligt, så sagde han, det ser godt ud. Men nå, skal vi lige hoppe derned og kigge? Som alt andet en jogging på. Nu er vi kommet i en labyrint, så vi ser, om vi kan komme ud. Vi kan se, hvem der kommer først ud, skat. Og det er jo, hvor der er børn rundt herinde. Jeg går den her vej. Thank you.